Yep. Så er det en ny dag, og i dag skal jeg faktisk besøge Radio SNR. Det er en ny radiostation, som startede den 1. januar 2019. Og der skal jeg lige ud og se den, og så skal jeg lige igennem til et interview, og de skal nok også spille min nye sang og så videre. Så det bliver rigtig, rigtig spændende at se, hvordan det er med det. Og det er jo blandt andet også Miguel Niel, som står bag den radiostation, så det bliver rigtig spændende at lige hilse på ham også. Men nu må jeg allerede komme afsted. Jeg skal simpelthen tage i gang nu. Jeg er jo på besøg her på Radio SNR. Og Miki O'Neill, han sidder lige der. Aha. Det er jo deres super fede studie. Prøv lige at se her. Det er jo super cool. Det er helt nye omgivelser. Ja, for den. Det er jo vildt. Det er jo vildt. Og nu skal jeg til interviews af Miki. Så ja. Ja, det bliver fedt. Ja. Så jeg investerer lidt tættere på mikrofonen, så lad os gøre. Ja. Så fik vi taget hul på en dejlig, dejlig onsdag eftermiddag, og det gjorde vi altså i selskab her med Sam Smith og Too Good To Say Goodbyes. Jeg hedder Miki, hej med dig. Jeg har fornøjelsen af at invitere dig indenfor frem mod klokken slår 18.00 med den bedste musik. Og så har jeg altså også fornøjelsen af at invitere Jarin Bertelsen i studiet, som kigger forbi her lidt senere. Det skal vi høre meget mere om. Hvor meget til dig i den her time her? Blandt andet musik for Drake, der er også musik for Leon & Lewis, så får du musik for DJ Snake. Er der først det Ellie Goulding og Close To Me. Velkommen til. Tak fordi du lytter med. Er du klar? Yes, selvfølgelig. Dejlig, dejlig nummer her fra Kendrick Lamar. Og så fik du altså også Anne-Marie på Ciao Adios, som altså også ligger og rykker helt vildt her i Danmark på de danske hitlister. Og Jarin, velkommen til. Jamen tak for det. Det er super fedt at være på besøg her på jeres fantastiske radiostation. Ja, det er jo noget nyt. Det er helt nyt, ikke? Det er helt vildt faktisk. Og i dagens anledning, så har jeg faktisk taget det pæne tøj på, og jeg har fået sat håret, fordi jeg kommer forbi Hårby undervejs. Ja. Så det er rigtig cool. Så der fik du lige en kamp igennem. Ja, ja, ja. Der har de jo styr på håret. Der. Ja, det er jo lidt det, det skal jo helst gerne sidde. Ja, det er jo det. Godt. Nu skal vi høre, Jarin. Vi skal snakke lidt omkring din musikkarriere, og vi skal også snakke lidt omkring din tv-karriere. Yes. Så der er nok at tage med. Det må man sige. Og du er jo sådan set frem mod kl. 18.00, så ja. Det er fantastisk. Ja, ja, uha. Men Jarin, vi skal først og fremmest snakke om din musikkarriere. Hmm. Det er jo, du har jo været i gang i noget tid. Ja, jeg har været i gang nogle år efterhånden. Ja. Ja. Men altså, det er jo ikke mange numre, der udkommer. Det er jo bare sådan en enkelt, eller muligvis gang mellem to numre i løbet af et år, men mest bare et enkelt. Ja. Altså din sang og den måde du skriver dine tekster på, hvordan altså hvor får du din inspiration fra? Ja, men altså det er jo altså jeg skriver jo ikke så meget selv. Altså der har været en del producer indover og sådan nogle ting også, men altså lidt har jeg jo selvfølgelig gjort. Det er jo sådan mere fordi jeg er jo den der livsglade person, så jeg kan godt lide at tænke på noget positivt og så videre. Så det er sådan lidt sådan lidt som jeg er. Kan man sige, jeg har skrevet lidt ned i teksterne. Ja, okay. Det lyder da også rigtig, rigtig, rigtig fedt. Ja, ja. På en måde. Altså, din målgruppe, den har jo skiftet. Mm. Den har jo virkelig skiftet her på det sidste. Ja. Og det er den første målgruppe, du sådan henvendte dig til. Mm. Altså, hvor ligger du henne i forhold til... Jamen, altså, jeg ved jo i princippet ikke sådan helt præcis, hvilken målgruppe jeg har. Men jeg tror, at de første sange, jeg udgav, der var måske... 30 opad, kunne jeg forestille mig. Ja, 30 opad, simpelthen. Ja, men altså, nu har jeg jo så udgivet det nye nummer her, som er, måske har fanget lidt de unge også, synes jeg. Altså, faktisk nogle helt unge også. Ja, og det skal vi også lytte til. Det skal vi også lytte til her lidt senere. Ja. Men det, som du gerne vil med din musik, er det at komme på hitlisterne, og er det at sådan begynde at komme ud og lidt og optræde, for eksempel se dig ind til Go Live, eller et eller andet i Tivoli, eller noget andet? Jeg ved ikke det der med optræde, altså det er ikke fordi jeg kan godt og sådan nogle ting, det ved jeg ikke, det tager som det kommer, men jeg tror det der betyder mest for mig, det er jo det der med at blive spillet i radioen, fordi for mig er det jo bare sådan lidt sjovt, og det er hyggeligt, og jeg kan elske musik, det har jeg gjort hele mit liv, og jeg har også selv haft mit eget lille studie derhjemme, ikke som jeg udgav musik, men altså bare hvor jeg så og leger lidt med ting og sager inden for musik og sådan noget i min unge tid. Så jeg har altid interesseret mig for det. Jeg har været DJ i 11 år og så videre. Så derfor har musik altid været en eller anden form for noget naturligt for mig. Ja, altså det er også det der med, at det er jo meget nemt at få fat i studiet den dag. Mm, det er jo meget, meget nemt. Det koster jo ingenting, og du kan faktisk få fat i et studie for... Ja,
2500 kroner, så har du et studie. Det er helt vildt jo. Det er helt vildt. Der hvor problemet er i dag, det er jo at få gennembrudelse, altså at komme ud til folket. Jo, du kan godt komme ud, fordi du har mange med medier og så videre, men altså problemet er at stadigvæk blive hørt, og man bryder igennem, og folk de opdager en stadigvæk, fordi der er så meget på nettet, så man drukner i det. Ja, det er det, og der er rigtig, rigtig meget, der kommer ud. Jeg mener, det er 10.000 numre, der dagligt bliver uploadet. Ja. Altså, der bliver uploadet til Spotify og iTunes. Okay, ja, det er meget. 10.000 numre, der er kun en eller to, der lige slipper igennem nulleret. Ja. Altså, det er rigtig, rigtig, rigtig mange numre, ikke? Nå, det må man sige, det må man sige. Vi snakker meget mere om det her, Jain. Ja. Lige her, der skal vi tilbage til 1995, så har fat i Peter Andre. Her får dig Mysterious Girl. Skide gang. Yes. Ja. Godt. Jamen, lad os komme lidt ind på, hvad din næste single, sådan, hvad du godt kunne tænke dig, den sådan, kommer til at handle om. Ja. Det ved jeg jo sådan set ikke. Nej, det er jo sådan, primært sådan, skal den henvende sig til de unge, eller skal den henvende sig til de lidt mere ældre, er det sådan, eller er det en blanding, du gerne vil lave? Eller ja, noget, ikke? Ja. Det er det, vi skal ind på. Hun er i hvert fald på vej frem, det må man sige. Her er Diana Brandberg og Falling. Du fik den en dejlig onsdag eftermiddag her på Radio SNR. Vi skal fortsætte, jeg, med at snakke lidt omkring det her med din musik. Mm. Fordi, kan du røbe lidt om, at der er noget nyt på vej? Ja, men altså, der kommer noget nyt. Der kommer faktisk noget nyt, og det tror jeg, det bliver også rigtig fedt. Ja. Det er jo faktisk, ja, dig, der kommer til at stå bag det nummer. Ja, det er Mikko Niels, så det bliver, så det kan umuligt gå galt. Nej, okay. Altså, jeg stod også bag det sidste nummer. Ja, det gjorde du nok. Og det blev jo, det klarede sig jo faktisk meget godt. Ja, det er udmærket. Det klarede sig fantastisk jo. Ja. Så spørgsmålet er, hvad du skal sådan nu? Altså, jeg synes jo, det er fedt at kunne henvende mig til de unge. Også fordi, jeg er jo ikke selv ung, så det kunne være lidt cool, at jeg så kunne ramme dem alligevel. Ikke? Ja. Fordi både i min tv-karriere, sådan noget, der er jo faktisk også mange unge, der følger mig. Selvom der også er rigtig mange ældre, der følger mig. Ja. Så det er sådan bredt, synes jeg, generelt. Selvfølgelig er det flest i plusalderen, men alligevel, der er ligesom nogle af de helt unge, der synes, at han er lidt sjov, ham der, eller han er lidt cool, eller et eller andet, ikke? Så derfor kan jeg bare ramme den, fordi jeg har sådan en lidt speciel stil. Og det håber jeg selvfølgelig også på at kunne gøre med musikken, jo. Ja, og det er jo det, og det er det, der er det fede ved det, ved at lave musik, jo, fordi der er ikke nogen alder. Nej, det er jo det, det er jo det. Og nu er jeg jo sådan en mand, som elsker nyt musik, altså generelt. Så jeg er jo ikke sådan en, der følger min alder på den måde musikmæssigt, hvor man tænker, okay, nu bliver det sådan lidt, ligesom noget af det, de unge ikke hører. Ja, ja. Men altså, jeg synes, jeg følger det, og det er måske også, fordi jeg har været DJ, og jeg har altid fulgt med i det nye og så videre. Så på den måde, der er jo ungdomlig selv, kan man sige, musikmæssigt. Ja, for sådan der. Ja. Det må man da i hvert fald også sige, men det er også den vej, vi gerne vil. Det er også det, vi har valgt Radio SNR, eller hvad? Ja, selvfølgelig, det er jo klart. Vi spiller alt det nye. Ja, det er jo det. Ja. Det er også, det skal høre dig om, Jan. Det er jo det her med, hvad det hedder, når det er, du står i boksen og skal performe. Er det ligesom at være på tv, tænker du? Altså, jeg er nok mere hjemmebane på tv, kan man sige, fordi det er jo bare mega vant til, ikke også? Altså, når jeg indspiller og sådan noget, jeg er jo ikke sådan den helt gode til at huske tekster og sådan nogle ting. Jeg er jo lidt amatøragtig, hvor jeg har mine noter med, selvom jeg har øvet det mange gange og sådan noget. Men altså, ja, altså bare slutresultatet er godt, så synes jeg, det er fint, ikke? Så er jeg jo godt nok tilfreds, jo. Ja, det er det. Og det skal man jo også være, men ja. Altså, er det sådan, at du, sådan, når du står ind i boksen, tænker, nej. Det er, jeg kan lige så godt gå ud og ramme ned. Nej, altså jeg ved jo godt, jeg ikke er den store sanger, det ved jeg udmærket godt, det har jeg sagt hundredvis af gange i radioen også. Men altså jeg tror bare i dag, det er ikke 100% det kommer an på i dag. Det er mere det der med, om du kan nå folket, kan man sige, ikke? Ja. Om de synes, de bliver draget lidt af en. Jeg ved selvfølgelig, har man hele pakken, at man ser sindssygt godt ud, og man synger sindssygt godt, og man er god til at performe, og alt det der, så er det jo super. Men altså, hvis du kigger på mange kunstnere rundt omkring, så er det jo ikke, de har jo ikke hele pakken. De er bare gode til nogle af tingene. Mm. Der kan være nogen, der faktisk ikke er specielt gode til at synge. Hvis du tager Madonna for eksempel, hun fik jo en kæmpe karriere, men det var ikke, fordi hun er en sindssygt god sanger. Altså, nej, jeg tror bare, det var udseende, var det ikke det? Jo,
altså, men hun er jo klar så fantastisk, ikke også? Det er jo ikke, fordi hun synger dårligt, men hun er jo heller ikke... Altså for eksempel, hvis man siger X-Factor, man kan jo se, at der er nogen af dem, de er jo sindssygt gode til at synge, ikke? Men der er jo mange, de bliver jo ikke til så meget alligevel. Nej, det er også fordi, når man går igennem det der TV-program, X-Factor og Popstar, Idols og Danmark har talent og hvad de ikke hedder, alle sammen, så er det ligesom om, at når man så lige har vundet det der... show, jamen så er det ligesom om, at det hele det bare, jamen så er man lige populær i et halvt år. Ja, ja. Ja, det var det, ikke? Det er det, ikke? Altså. Men det er jo også et underholdsprogram, men jeg må bare sige, der er jo bare mange af dem, der er sindssygt gode til at synge. Og det er det, der er så synd ved det, at så ikke kommer videre, ikke? Ja, men det er jo så bare et bevis på, at det er ikke bare det, det kommer an på. Det er faktisk så mange andre ting, det kommer an på. Det kan være måden, man udfolder sig på, og folk, de synes, man er interessant, og man skiller sig meget ud og sådan nogle ting. Altså det kan være mere vigtigt, end at have en god stemme. Det der også er ved det, det er jo også, at hvad det hedder, ham her, Drake her, han har jo sådan set udtalt selv, at når han står i boksen og skal performe, så er han hammernervøs. Han er sindssygt nervøs, og det var han også under det her nummer her, da de lavede det her tilbage i 2014. Der var han sindssygt nervøs. Men alligevel så ved han, at han kan tingene. Men det tog ham faktisk, jeg tror det tog dem 8 timer, og lave de her vokaler her til det her nummer. Jeg får Drake og Hold On, We Are Going Home. Eftermiddagsshowet her på Radio SNR, og har du lige tunet ind, så hedder jeg Miki. Hej med dig. Jeg har fornøjelse at invitere dig indenfor frem mod klokken slår 18.00, og jeg har altså Jaren med her som gæst. Halløjsa! Jeg er tilbage igen jo. Ja, og vi har sådan set 2 timer sammen. Ja, det er jo hyggeligt. Hvor vi blandt andet skal snakke lidt omkring... Vi skal snakke meget mere om din musikkarriere. Vi skal også snakke om din tv-karriere, hvordan det startede, og hvor du er henne nu, og hvad du egentlig sådan går og stræber lidt efter, hvad der skal ske. Ja. Det glæder jeg mig rigtig meget til. Og så musikken er på vej til dig i den her time her, blandt andet musik fra Inview, der er også musik fra Ava Max og Daddy Yankee. Allerførst er Lucas Graham, Love Someone. Velkommen til. Tak fordi du lytter med. Så. Han har efterhånden sat sit præg på den internationale musikscene, det må man sige her, DJ Khaled og No Brainer. Lige her, der skal det handle om Jain, fordi Jain er stadig med, og det er han altså fra klokken slår 18.00. Fantastisk nummer her fra Flowrider, du fik en dejlig onsdag eftermiddag her på Radio SNR. Og Jain, vi skal snakke lidt mere omkring det her, hvad det hedder med tv. Og så skal vi snakke lidt omkring unge talenter, som du har i studiet. Ja. For det er jo også noget helt nyt, det her med tv og det ene og det andet. Det må også være en helt anden branche. Det er jo en helt anden branche, end den jeg er vant til. Jeg er vant til radiobranchen. Ja, det er jo det. Det er det. Men du er vant til tv-branchen. Ja. Kan du ikke fortælle os lidt omkring det her med at have de unge, meget forhåbningsfulde artister inde hos dig? Jo, men altså, det er jo klart, jeg gør jo også meget i at tage nogle ind i mit program, som faktisk slet ikke er kendt også, men jeg synes, det laver noget godt musik, og så giver dem, så er jeg jo med til at ligesom at give dem et skub i den rigtige retning også, fordi jeg har i hvert fald mulighed for at sørge for, at de kommer lidt mere ud jo via TV'et, så folk de får øje på dem i det mindste, ikke? Og så er der nogen af dem, der faktisk får rigtig meget ud af det, og så er der andre, der måske slet ikke får noget ud af det. Det er meget forskelligt. Men jeg oplever der selvfølgelig mange unge, som er faktisk ret beæret over at komme med i mit program, og det er jeg selvfølgelig rigtig glad for, fordi at de er jo bare glade, at jeg overhovedet vil tage dem ind, ikke? Fordi de måske har set mine programmer rigtig meget, ikke? Også, og de har tænkt, det kan jeg nok ikke komme med i, ikke? Men det kan de jo godt, fordi jeg hjælper jo mange unge også, nye talenter, så det er jo fedt. Jamen du må også have en god, sådan, hvad kan man kalde det, hvad kalder man sådan noget, en god smag i munden, når du sådan, går hjem efter at have interviewet en ung, forhåbningsfuld artist. Jo, og det er jo det der med, men så føler man også, man har hjulpet dem. Altså, og det er jo altid dejligt at hjælpe mennesker. Yeah. Man får jo altid sådan en god følelse i kroppen, ikke? Og det er jo... Men altså igen, jeg ser både ukendte, men også kendte mennesker i studiet, og det er jo klart, selvfølgelig er mange kendte, det er jo selvfølgelig også en god trækplaster, kan man sige, ikke? Yeah. Men så bliver det jo også plads til, at man kan få nogle helt ukendte. Kan du nævne nogle af de der kendte nogen? Det vil vi bare gerne lige høre lidt om. Jamen altså, jeg har jo Carsten Knudsen, han er jo i hvert fald en af dem meget kendte, fordi han har jo været i fjernsynet igennem mange, mange år. Ja. Selvfølgelig gennem julekalender og sådan nogle ting, ikke? Kat Steffi fra Sukkershok. Ja. Okay, han er jo også meget populær realities-stjernen. Ja, Amanda, okay, ja. Amanda Palm for eksempel, ikke også? Men altså, listen er jo mega lang, det er jo bare, man lige sidder og husker dem, ikke?
Jamen, jeg kunne godt forestille mig, at det var rigtig, rigtig, rigtig langt, faktisk. Ja, men det er den, fordi jeg har jo lavet tv i næsten 9 år nu. Ja, og jeg er jo oppe på omkring 570 programmer. Så det er jo... Ja, jeg er en af dem, der sådan er lidt rutineret inden for det der i hvert fald. Så kan man så diskutere, om man kan lide min stil. Det er jo sådan noget andet. Jeg har jo lidt en speciel stil, men det er jo sådan noget... Ja, altså jeg har i hvert fald lavet de her 570 programmer. Og så kommer alle de løse ved siden af, altså når jeg er på besøg på radiostationer, for eksempel som hos dig, eller andre tv-stationer, hvor jeg er gæst, ikke også? Og det kommer jeg så ved siden af. Altså, man skal jo næsten tro, at du er en gammel rotte inden for faget, ikke? Og det er du jo også, du er en gammel rotte inden for branchen. Ja, det må man sige, det må man sige. Men det er jo ikke sådan, at jeg bliver kimet op af alle mulige tv-stationer, som bare godt kunne tænke mig, at jeg begynder at lave tv for dem. Fordi sådan er verden jo bare ikke. Uanset næsten, hvor mange programmer man har lavet, så er det ikke sådan noget med, at telefonen den bare kimer derud af. Nej, det gør den ikke. Nej, men det er jo det, man skulle tro, ikke? Fordi Det er da sådan, det er, altså, radiobranchen, den er jo også meget, den er også meget, meget, hvad kan man kalde det, inddraget for en gang. Altså, jeg kan selv huske, da jeg startede med at lave radio, ikke? Altså, det var på en meget, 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 meget lille station, der hed Helsingør-kanalen, ikke? Ja. og så efterfølgende der, så gik det jo. Ja. Så gik det stærkt, ikke? Og så kom jeg på forskellige stationer. Men TV-branchen, den tror jeg, den er lidt anderledes. Den er lidt anderledes, og ja, man kan jo være nogen at sige, at... Jeg er også lidt op i alderen, så derfor kan det godt være, at de synes, at det er mere fedt at få nogle unge ind, ikke? Nå ja, som vi også snakker om, ikke? Altså, alder har, altså den her branche har ikke alder. Nej, altså, det er rigtigt, det har den ikke, og kan man skille sig ud og gøre noget, der er helt anderledes, jamen så er man jo kun den ene person, der kan det. Ja. Og så har alderen jo selvfølgelig ikke noget betydning, kan man så sige. Nej, det er det. Ja. Når vi går tilbage i 1999, hvad husker du fra 1999? Ja, hvad husker jeg? Jeg husker i hvert fald, at jeg var DJ. Det var slutten af min... det var nok det sidste år, hvor jeg faktisk var ude som DJ. Og det har haft mange gode oplevelser med det. Så det var fedt, og jeg har selvfølgelig også set, hvordan folk de går fuldstændig amok i byen. På godt og ondt. Det der grund til at spørge dig, det er fordi, du kender godt back-to-back. Lige præcis. Yes. Har du et yndlingsnummer med dem? Ja, det er jo nok den der Jonathan. Det er Jonathan. Ja. Nu er det ikke Jonathan, der ligger i playlisten. Nej. Det er, jeg holder fast. Okay. Det kan du garanteret også godt huske. Ja. Her får du back-to-back her på Radio SNR. Sidste time af eftermiddagsshowet her på en dejlig onsdag eftermiddag i tonerne her til Carla Rae og This Kiss. Har du lige tunet ind, så hedder jeg Miki. Hej med dig. Jeg har fornøjelsen at invitere dig ind for en lille time tid nu, frem mod klokken slår 18.00, og jeg har stadigvæk Jaring i studiet. Og lige nu, der handler det altså om hans tv-karriere. Vi skal lige høre lidt omkring, hvordan det startede, og hvor han ser sig selv her om måske 10 år, hvem ved, måske 5 år. Lad os lige prøve at høre lidt nærmere om det her i løbet af den her time her. Så der er også musik her fra Shield, der er også musik fra Nick & Jay, og så får du altså også musik fra Bridget Mandler. Er der først her Echo Smith og Cool Kids. Velkommen til, og tak fordi du lytter med. TV-interviews, og når det handler om radio-interviews, og når vi nu har jeg i studiet, så fik du altså her på AMG og Hånd i Hånd, som er taget direkte fra soundtracket til tv-serien Hånd i Hånd. Og jeg bliver nødt til at spørge dig, hvordan i alverden startede det her tv-halløj? Ja, det var jo fordi, det er mange gange i livet, det er jo noget med tilfældigheder. Og jeg mødte jo så en mand, som hed Karl-Erik Laursen, som faktisk var chef for Silkeborg Regional TV, som, hvor han så sender de her programmer på Kanal Østjylland. Og vi fik en lille snak, og jeg var faktisk hjemme og besøgte ham, og det var op til jul, og så lavede han lige sådan nogle små optagelser, fordi han ville gerne lige høre, sådan, hvordan folk de sådan holdt jul, og om der var noget, man værdsat og så videre. Ikke? Og så kunne han jo godt mærke, at jeg var sådan vant til at være på, blive filmet og sådan noget. Og så begyndte han faktisk at snakke, men det kunne da være sjovt at lave et program med dig. Og så var det jo sådan set, så gik den 3 måneder, inden at jeg egentlig ringede til ham, og så sagde han, ved du hvad, det kunne ikke være sjovt, det der med det program, du nævnte dengang. Jo, og så dagen efter, så skulle jeg faktisk i studiet. Og så skulle jeg interviewe en, og vi lavede 2 programmer, og så derefter så fik jeg mit eget talkshow, og så er det kørt lige siden. Og så er det simpelthen kørt lige siden? Ja. Hvad er dit talkshow hedder? Bare sådan, så folk ligesom derude ligesom kan få en idé om, hvornår og hvordan er blevet, så hvornår du sender.
Ja, altså mit talkshow, det hedder Jens Corner. Det er nok det mest populære program, som jeg har lavet gennem tiden. Den har kørt efterhånden i 6 år. Selv Chili Claus, som mange kender, det var jo faktisk der, han startede med at give TV-verden Chili for første gang nogensinde. Og det var jo også noget, der blev vist tilbage i natholdet med Anders Breinholt, hvor de viste klip fra udsendelsen. Chili for... Ja, og dengang der kom han ind med hele chiliplanten, så... Så det var lidt sjovt, ikke? Så fik du smagt lidt chili. Ja, det gør jeg. Hvordan havde maven det væk? Nej, hvis jeg ikke, det var så slemt, fordi den styrke, han kørte med dengang, var måske ikke helt så slem som dem i dag. Der kørte han en 8'er ud af 10, ikke? Men altså, jo, det er jo sjovt, fordi altså, jeg har forsøgt så mange, ikke også? Så på den måde er det jo fedt, at man kan sige, at der starter det, ikke? Men altså, Jens Corner, det er jo et program, som handler om sanger, skuespil eller andre kendtiser, som jeg har i studiet, eller upcoming, altså folk, der ikke er kendte, som jeg så giver et skub i den rigtige retning, kan man sige. Så har jeg også et andet program, der hedder Kig Ind. Det er sådan, der handler om ganske almindelige folk og deres hobbies. Og det er, ja, det er de to programserier, jeg kører, og det er dem, der kørt længst. Okay. Jeg har selvfølgelig lavet mange andre programmer førhen, Studio Hotline, Backstage og så videre, men altså, det er jo nogle programmer, der ligger mange, mange år tilbage. Okay, så er det jo her, du skal forbi med Kig Ind. Ja, det kan man roligt sige. Ja, ja. Eller i egen skål, måske kunne komme forbi en tur. Ja, du har jo faktisk selv medvirket i egen skål. Nej, jeg har selv medvirket. Ja, nogle gange faktisk. Gang, ikke? Ja, det kan være, vi kan lave en tredje gang med. Jeg tror faktisk, du har haft en tredje gang. Ja, jeg har allerede højt sommer. Hold op. Ja, ja, ja. Sådan går jeg så stærkt lige pludselig. Ja, det gør den. Det må man sige. Ja. Men i hvert fald, så hvad det hedder, skal vi snakke lidt mere omkring det her med TV, inden vi skal runde af. Men er der først der, Shield og Kiss from a Rose. Skide godt, mand. Yes. Fantastisk nummer her fra Katy Perry og California Girls. Så når man nu snakker om Californien, når man kigger på vejret udenfor det danske vejr der, så er det altså rigtig, rigtig diset og lidt gråt. Det var flot vejr i går, men det er i hvert fald gået væk nu. Så jeg ved ikke, drømmer du nogle gange om at komme lidt sydpå? Det gør jeg, og vi er da også sådan en gang imellem i Spanien, for min kone kommer jo fra Spanien, ikke? Ja. Så det er typisk Spanien, vi tager til. Det skal så godt nok siges, at sidste gang vi var ude at rejse, der var faktisk en tur i London. Men det var på grund af børnene, de synes bare, det var så spændende at komme til London, ja. Så tog vi en tur til London. Men er det ikke også spændt nok at komme til London, tænker jeg? Jo, men altså Spanien er jo nummer et, fordi der er jo varmen, og der er jo palmerne, og der er jo det hele, ikke? Ja. Og det kan jeg jo rigtig godt lide. Ja, det... Skulle ikke undre mig. Men nu tænker jeg i London, okay, det der var, har jeg ikke været, siden jeg var for rigtig, rigtig, rigtig mange år siden. Så det, altså, man, det kunne også... til brug, ikke? Jo. Så Spanien, det er godt. Men altså, London, hvad jeg oplevede i London, hvad var ideen i at tage over? Det var mest for børns skyld, kan man sige. Fordi der var jo sådan nogle store indkøbscenter, som de havde jo læst så meget om, og sådan nogle ting. Så det var det, der, du ved, det er jo to piger, jeg har, ikke? Så det er jo shopping, ikke? Læst, Så, og så var vi også i parken, en af parkerne derovre, og det, der sådan er meget anderledes, det er det der med, at... Der er en dårlig ting, det er jo det der med, at rotterne de løber rundt over det hele, også selv i parkerne, ikke også? Ja. Det der... De har vist et problem derovre. Ja, det har de godt nok, der er rotter overalt, så de har simpelthen rottet sig sammen. De har rottet sig sammen. Men så er der noget andet, jeg synes, der er helt fantastisk, det er jo de der æren, der render rundt over, og det er man jo ikke vant til at se herhjemme, men der er jo simpelthen hundredvis, tusindvis af æren, der render rundt i parkerne, og du kan faktisk få dem helt hen til dig og fodre dem med hånden, hvis det skal være. Og det synes jeg faktisk, der var noget af det mest fascinerende, fordi det er vi jo ikke vant til herhjemme. Ej, ja, så det var rigtig sjovt, synes jeg. Jamen, de har også bare en anden kultur i England. Kan man roligt sige, ikke? Jo, helt sikkert. Og så er det hammerlig dyr, der hvert år. Det rykker godt. Det er jo det. Ja. Hvor siger du dig selv om 5 år? Jeg håber, at jeg begynder at få lidt gennembrud i radioen, altså hvor at folk de begynder at kende mig lidt mere for musikken. TV-mæssigt, der ved jeg jo ikke helt, hvordan det kommer til at stå til. Jeg regner selvfølgelig og håber på, at jeg stadigvæk kører det ud af med tv-udsendelser, men man kan jo aldrig vide. Altså, det er jo også noget med sendetilladelse og sådan nogle ting. Det får man 6 år i gangen. Så ja, man kan jo ikke vide, om det bliver fornyet og sådan nogle ting. Og ellers så skal jeg jo selvfølgelig prøve at se, om jeg kan komme med et andet tv-station. Fordi jeg bliver også lidt ked af at lige pludselig stoppe med at lave tv, når jeg nu har lavet så meget, jo. Ja, det er det, du må være helt hug på det, jo. Altså, ja. Når du er en gammel rotte inden for branchen, så er det jo også fedt nok at kunne fortsætte med det, man rent faktisk, ja, hvad kan man kalde det, gør.
Ja. Og godt kan lide. Ja. Ja. Men jeg elsker jo medierne generelt. Også det der med at være på besøg på radiostationen, ligesom her for eksempel, ikke også? Altså, det er jo sjovt, og det er jo fedt, og jeg kan jo få lov at snakke jo. Ja, det kan og jeg elsker at snakke. Det er nemlig det. Lige her, der skal vi i selskab med Julie. Julie, hun blev kendt for Popstar, og efter det, så har hun haft en lang, lang, lang karriere. Og så har hun faktisk også stået bag et, hvad kan man kalde det, en sang med et fodboldhold, som skulle til Grønland og repræsentere Danmark, hvor de faktisk mødte Grønland på Grønlandsisen. Der spillede de fodbold ude. Ja. Det var lidt anderledes, men ja. Det var i hvert fald ikke på fodboldbanen. Skal vi ikke sige det samme? Det var simpelthen på Grønlandsisen. Ja, ja. Der var hun også med. Men lige her, Julie og Schau her på Radio SNR. Og Julie, det er Julie Bertelsen, ikke? Det er det. Ja, og det er jo, hende har jeg haft. Dejlig nummer her fra Nude og Maria, og så fik du altså også her Ellie Henderson og Ghost. Og nu lytter vi lige til Julie og Shout her før. Ja. Hvad det hedder, Jarin, du har lige haft besøg af en. Jamen det har jeg da. Ja. Altså hun er jo en rigtig sød pige, det må man sige, og hun er rigtig rar og helt nede på jorden, og det kan jeg godt lide. Ja. Og vi fik lavet nogle udsendelser, nu er hun flyttet til København. Okay. Så jeg nåede lige at fik lavet udsendelserne, inden hun flyttede til København, så det var jo... Det var super fedt. Ja. Det var lige på en hængende år. Ja, så du fik hende. Ja, jeg fik hende. Ja. For jeg må jo kun tage gæster fra Jylland. Det er jo noget med nogle regler og så videre. Og det er jo lokalt TV. Ja, det er præcis. Så derfor nåede jeg heldigvis at fik fat i Julie Bertelsen inden. Ja, det var godt. Det var godt. Ja. Og det er også det, du skal huske derude. Det er, hvis du er artist, hvis du er... Ja. Hvis du laver et eller andet, som kunne være spændende for jer, så... Endelig kom der tilbage, kontakt Jarins Corner, og det kan du altså gøre både på Facebook, og det kan du sikkert også gøre via telefon. Ja, altså så kan de jo selvfølgelig ringe til mig, 50 54 78 76. Og du får den lige en gang til, at du sidder selvfølgelig klar med bloggen. Ja, 50 54 78 76, og selvfølgelig ikke for at sælge mig noget. Nej, overhovedet ikke. Hvis du gerne vil medvirke i hvert fald, så er det i hvert fald en mulighed for dig, som måske sidder med det næste hit, hvem ved. Du er i hvert fald også velkommen til at kontakte SNR, hvis du sidder derude med hit død, send det til os, og det kan du altså gøre på radio.snr@radio.snr.dk, eller du kan sende det til vores musikchef, han hedder Niki Felt, @radio.snr.dk. Så kan det være, at han måske falder for de her numre her, og så kan det være, at du ryger i rotation her på radioen. Det har været en fornøjelse at sende sammen med dig, Jarin. Jamen lige imod. Og det må vi da gøre igen lidt oftere. Jamen, jeg kommer da på besøg igen. Det må vi da på. Ja, det er i hvert fald Astrid S. og In Motion, der lukker og slukker. Ha' det godt, til vi bliver så ved igen. Det gør vi altså fra i morgen af, fra 15 til 18. Ha' det godt. Hej. Super. Det var det. Ja, det var det. Du jagter dine drømme, mens livet går forbi. Fanget i en verden, fuld af magi. Du glemmer dig selv, med den fart du har på. Stoppet op, tænker kun på ting, der skal nås. En verden fuld af drømme, dem lever du i.